God aften, mine damer og herrer. Velkommen. Det, der drev mig til at skrive sange, det var at have lyst til at synge dem og dele dem med folk. Og det var jeg... Det har jeg måske ikke været god til, eller... Det har været en egenskab, jeg skulle udforske og dygtiggøre mig i. Helt klart. Jeg er rigtig glad for at komme i gang med. Jeg kan huske, at jeg sad og snakkede med min A&R-mand, og han sagde til mig, hvorfor er det egentlig, du gerne vil synge? Altså, det er jo fuldstændig tåbelig, kammerat. Du bliver kun træt af, at du skal stå der, og folk ved, hvem du er. Så sagde han, vil du det? Og så sad jeg og tænkte over, så skrev jeg bare en sådan, at jeg vil det. Så der er den på hans bord. Det er lige så plat, som det lyder at sige, følg dine drømme. Det er stadigvæk det vigtigste her i livet, stort set. Det var ikke en desperat beslutning at være med i Melodi Grand Prix. Jeg tænkte, nu springer jeg på toget her og kører ind midt i fordommenes højborg, og så kan vi springe en bump derinde eller andet, og se, hvad der sker. Nummer 10! Og jeg må da også indrømme, at den mission er sværere end som så, og det kan da også være, at jeg slet ikke har ret. Det er en meget stor og velskrevet historie, som er skrevet af alle mulige andre end en selv, man vinder, når man vinder Melodi Grand Prix. Det er bestemt et stempel, som har sin effekt. Men altså, jeg er også selv med til at skrive videre på historien, og jeg er også selv med til at skrive min egen historie. So right from wrong, so beautiful, truly defining, so hard to let go. She's always knocking doors into my thoughts. I don't wanna love her, I don't want her in my life. I don't want her near me, but she's so deep inside. I don't wanna love her, no. I just wanna fly away. A broken wings don't fly. She took a blue sky, turned it to rain. She took her freedom, transformed it to pain. Don't want a prison. Don't want her games, her cage, her ball and chain. She's always knocking us into my door. I don't want to love her, I don't want her in my life. I don't want her near me, but she's so deep inside. I don't want to love her, no. I just want to fly away. I don't wanna fly away.
Jeg tror, den største oplevelse, sådan, den der rører mig allermest, det var altså selve det at vinde i Herning. Det må jeg sige, også selvom jeg var i Rusland og alt muligt. Ja. Fordi i det øjeblik, der har man gjort et eller andet rigtigt, der kan mærkes. Der har man modtaget en utrolig erklæring fra en hel masse. Så det må være den største oplevelse. Altså. Og til tonerne af vinderen af Dansk Melodi Grand Prix 2009, siger vi hermed tusind tak for i aften. Der er nogen, der måske lukker døren der, fordi at man ikke normalt forventer, at der er mere at komme efter ved en artist, der har været med der. Altså, jeg synes faktisk, der er blevet peget ekstremt få fingre af mig i forhold til, at jeg har været med i noget, som nogle gange er ren kitsch, jo. Altså, jeg har helt klart lyst til at prøve, om jeg ikke kan etablere mig selv som ikke bare Grand Prix Brinck. Altså, det hænger mig en smule ud af halsen, for at være helt ærlig. Men der har vi været heldige her i Danmark, at vi har fået, altså vi har behov for et vindue, hvor at musikere kan komme og vise, at de eksisterer. Og det er, synes jeg, at Melodi Grand Prix lige i øjeblikket er blevet bedre til. Når man har vundet Melodi Grand Prix, altså hvad kan man så bruge det til? Altså det er jo noget, man sådan lidt selv også må definere. Jeg prøvede på at bruge det til at vise noget af alt det andet, jeg har i posen. Bandet, det er jo mine brødre. Altså, jeg har endda en bror i bandet. Det er fantastisk, altså. Men in Black, de skulle have lært noget af jer. Bare White Trash. Ja. Jeg har bare kaldt os negativt. Det er... Jamen, jeg bliver helt rørt, når jeg så tænker på, for det er jo, altså, det er jo næsten hele min... Det er jo min store kærlighed, det er mit band. Det er dem, jeg deler de bedste oplevelser i mit liv med, ikke? Altså. Kom nu, prinsesse. Kom ind i midten. Bøllebop. Der sidder en mand her, som ikke har haft en bil i 10 år, jeg kan simpelthen ikke finde ud af at fylde luft i et dæk. Vi skal jo have luft i dækket, det er godt, du siger det. Fedt nok. Lige se. Så skal man tage den væk, ikke? Ja, det er fint. Jeg spiser 7 bananer nu, og 14 æbler. Og jeg kan åbne vinduet. Ja, vi er på en bro. There's a long way to the top if you wanna rock and roll. Fucking rock and roll. Yeah. Søde fans, der venter.